Ja, hejse af noobs. Vi spiller så en ny episode af Novitius Plays. Og i dag så er det så Ace of Spades, tror jeg. Shit, Sherlock. Ja. Til det jer, der ikke ved, hvad Ace of Spades er, så kan jeg ikke forklare noget, for jeg ved faktisk ikke rigtigt, hvad det er. Team Fortress og eller ja, Minecraft. Nå ja, Minecraft er det klamme spil. Ja, jeg er på grøn. Au. Jeg er på grøn. Jeg er blå. Okay. Så nu er nu er sådan en mega sej marksman. Han er bare vildt sej, synes folk. Okay. Okay. Ja. Det vil så vi gøre. Du er på Lukas. Okay. Jeg tror, det vi så gør, det er så vi muter vores mikrofon, så vi kan høre hinanden. Og vi ser hen og nakke de her nikker herinde. Så også kendt som Tobias. Nu skal vi bare lige heroppe af. Og så skal vi bare skyde ham. Så dernede, ikke? Der er en sniper. Jeg tror faktisk, det er Lukas. Ej, det var dårligt det der. Så fik Tobias mig. Det var det da. Headshot. Det var ikke særlig pænt gjort, synes jeg. Så døde min gravsten og alt muligt. Det var altså ikke pænt. Men der var faktisk også en gang, skulle jeg mene, et gammelt Ace of Spades. Det er meget grimmere. Så det her, det ser meget pænere ud. Så det kan vi også prøve måske at spille på et tidspunkt. Ja. Det var lige min minigun der. Eller min... Ja, I ved. Ja. Okay, hvad skal vores plan være? Jeg tror vi prøver at flanke dem den her vej rundt om. Jeg er så dårlig til at ramme. What? Graver vi lidt hul her. Så er der ikke nogen, der kan fange os. Jeg skal se, om jeg kan fælde Lukas bare nakke hans lille fjes. Vores nye plan er, at vi graver hele vejen derhen af. Og vi kan se på mini-mappet, hvornår vi sådan cirka er der. Så nu vil vi bare ved med at grave, vi gør. Der. Nej. Ham der skal bare... det sker bare ikke. Haha, Tobias han bliver nakket af en sentry gun ting. Så jeg kan nakke Lukas right between the eyes. Se, der er en lagging loop der. Men, ja, hvis man så sigter nu, så kommer der sådan en laserstråle. Så kan folk så opdage, så ved sådan folk, hvor jeg er. Altså, hvis de ikke er blinde, ikke? Så der skal jeg bare sigte så meget som overhovedet muligt. Der. Det var så ikke det, Lukas. Og vi er snart oppe i Castle. Det er meget dangerous det her. Graver vi ikke rundt inde i slottet, tror du? Jo, det tror jeg faktisk vi gør. Oh shit. Nej. Jeg er Frodo, som lige har gået hele vejen ind i Mordor. Og nu skal vi op og nakke det der øje der, og det skal... Ej, det er jo godt den forkerte vej. Det er jo Mordor. Whatever. Just kidding. Lad os også få spillet noget Ace of Spades her, ikke? Jeg skal bare nakke ham. Ham og kigge. Lad være. Jeg vil bare høre mennesker. Kom så frem, lille skat. Og bare sige det der, det er Tobias, jeg vil blive så glad. Kom så frem. Nej, den taber, mand. Nej. Du er dygtig. Okay. Nu gemmer vi os lige lidt og holder lav profil. Så bruger vi den her farve her. Sådan. Du er dygtig.
Den skal vi ikke lige give ham med håndvar. Giv ham lige et stort bifald. Map. Så går vi... Ja... Skal vi ikke sige næste runde, så ved jeg ikke, hvad skal være. Og vi tager ham der. Hey, dør. Han taber så meget. Rage quit. Ej, den blev en debuffer, den her. Der er du jo. Jeg fandt dig. Jeg er bedste. Nej! Det sker bare ikke. Okay. Oh yeah. Jeg har stadig cribbet for min old CSS skills lidt der. Jeg håber bare ikke han finder mig.